Du har folk fået 5 minutter. Det styrer du bare. Det har jeg fået beskidt, hvad skal vi gøre? Det styrer det. Velkommen til. Det er Lars, han snakker om noget IoT. Ja. Han har sikkert fortalt, hvad det er. Og der er ikke endnu. Ikke endnu. Okay, godt. Nej. Og så han starter bare, når han har lyst. Ja. Så kom jeg tilbage senere. Tak fordi du måtte komme. Og jeg har faktisk været til en TikTok tirsdag for noget... Hvad er det? Det er nogle måneder siden. Ja, nogle måneder siden. Ja. Oppe i Aarhus. Ja. Og der var fokus meget på Domer Vision og hvad der var gjort der. Og det jeg har taget med nu her, det er sådan set baggrunden for at få lov til at lave altså finansieringen til at lave det her med dataopsamling og den her tanker kom faktisk via Domer Visions projektet, for så kan man skrue sådan nogle ting ind i sådan nogle projekter, så få lov til at lave noget, der er... Alle mener jo, der er masser af penge i at samle data op og få noget af det. Det er bare svært at lave en business case på en eller anden måde, før du har samlet data. Og der er et eller andet der, som skal i gang. Og det kommer langsomt i gang, men mest i produktionsvirksomheder som Grundfos og andre, de har selvfølgelig en helt anden. Altså folk, der kan, eller firmaer, der kan levere dygtigt printing maintenance og andre avancerede analyse, der giver det mere mening end for computing, fordi der er jo rigtig mange systemer i dem, som jo principielt er nogle andre, der har en servicekontrakt på, men systemer i en helhed skal jo få bygningen til at fungere. Og så der er et eller andet med, hvem er det, der skal samle data fra alle systemerne og se, om det så også virker i virkeligheden. Godt være, at ventilationssystemet virker, men det kan sagtens være, at det ikke fungerer i, så bygningen bliver brugt. Og der er et eller andet der, og det er det, vi har prøvet i det her projekt, ligesom at tage fat i, hvordan får vi egentlig samlet data sammen. Den er stik. Er det? Så er det bare på skærmen. Sidste gang jeg havde en, der havde jeg den der med, hvad interesserer for noget. Det skal der være alle interesseringspræsentationer, men skal man lige fortælle, hvad det er for noget interesserings. Det her er lige et problem. Men ellers så havde jeg tænkt mig lige at snakke om, hvad er det, vi har lavet, og hvad er det, vi mener har fundet ud af indtil videre, ud af det data. Det er ikke så stor datasæt, vi har fået, men de næste trin er, at vi gør det på en hel bygning, hvor det bliver projekteret ind. Og så er hvad er tankerne bag, og det er der, jeg mener, det er det allervigtigste omkring det her. Fordi dataopsamling og teknologi, alle teknologier, altså samtidig ting, det bliver der mere og mere af, og det er faktisk det, vi mener. Og så fortsætter vi på udfordringer i forhold til hvad folk får, som jeg ser. Først, det kan du ikke
Det kan man godt lave en lokalanalyse, men det er ikke godt nok til, at du så skal lette op i en bygning. Så der er mangler noget modenhed. Og så er der også nogen, der har sat kroner og øre på, hvad der egentlig er, hvad for nogle penge, der er i det samme dag for sammen. Så det skal også først gøres, før at der kommer nogle penge ind i det. Og så er der jo det faktum, at uanset om NTC gør noget, eller byggebranchen gør noget, så er de systemer, der bliver smidt ind i bygningerne, de bliver det ekstra på et eller andet tidspunkt, med baggrund i bygget maintenance eller andre avancerede søgelser. Så det har faktisk aldrig været mere simpelt eller billigt at gøre. Det man gør lige nu, så gør man det med fokus på at lave forbrugsafregning. Og det er også bare noget andet, altså timeværdier på elforbrug. Det er altså begrænset, at man kan gøre andet end at afregne. Man kan godt se, hvordan man kan fordeling med troubleshooting og right-sizing osv. af systemer kan du altså ikke se på timen. Noget af det kan du sige godt. Og målene har ligesom været at arbejde med at få hvordan data enabler man et helt bygge. Hvordan får man sat de rigtige krav til leverandøren? Hvordan får man data i en platform, så dem som egentlig skal... Det kan godt være, at der er nogle datanørker, der siger, jeg har 44 millioner stykker data, og der skal altså noget domænekendskab, praktisk og teoretisk kendskab, blandet med data og kreativitet, før du kan få værdi ud af det. Det er i hvert fald i det her. Og det, der er det vigtigt, at på en eller anden måde, det bliver så tilgængeligt, at man faktisk kan, at folk, altså en almindelig ingeniør kan sætte sig ned og gå i gang med det her. Også hvis han er 50 eller 45, som jeg er. Altså, og så selvfølgelig, ud fra det, skal der jo gang i nogle learning loops, hvor vi gør vores projekter bedre. Det er jo målet. Og så selvfølgelig det her, som er, den skal altid med at sige, at der skal på en eller anden måde vises noget værdi, for ellers så er det færdigt. Det vi har smidt ind i projektet, det er hele Domo Visions, og så er det NTC's hovedkontor i Søborg. Det er ikke det hele. Vi har alt energi, alt vandforbrug, og så har vi adfærd på 5. sal. Det kommer jeg tilbage til. Så har vi fået nogle penge, det skulle du også til. Og så har vi, det er mig, der har planlagt, jeg kommer fra IT siden i NTC, så jeg har været fremsynet dengang, og så har vi lavet et wireless netværk i hele huset, som kun er til enkelte. Så det bliver så også brugt i det her, og det har vi også lavet over i Dummervisen, så de er egentlig bygget op på samme måde. Så der er et lukket netværk til NTC, og så er der et til lejere og gæster, og så er der et til anonyme gæster, og så er der et til enheder, og de er separeret ved VLAN. Så en platform, som egentlig går ind, det er en svensk platform, som egentlig er ejet af Ericsson nu, men det kan. Det er sådan set bare en stor spand, og så er en motor, som forbinder sig til API og henter data og smider ned i spanden. Det kommer jeg lige tilbage til. Vi har valgt at visualisere det i Power BI. Der er sikkert bedre løsninger end det, altså Microsoft R eller andre R-produkter kunne man også have brugt, men det er lidt mere tilgængeligt i Power BI, end man skal være mere nørdet for at bruge R, vil jeg sige. Nogle sensorer. Og der har vi, det kommer jeg også tilbage til, det er fokus har været på ikke at bygge sensorer, fordi det giver ikke mening, men commodity, hvor man kan komme har en rigtig arkitektur, så du kan data ud af. Det har været fokus. Jeg har ikke lavet nogen Arduino eller Raspberry Pi, selvom det vil jeg rigtig gerne, men det vil ikke give mening, fordi hvem skulle drive det bag? Forstår du det? Altså, det er jo, og det her med, at vi kan samle data op, det er vi godt klar over, det kan godt lade sig gøre. Og så har vi en betalt for noget API-integration, fordi som udgangspunkt, så kan den her, du skal så lige lave noget kode, så der kører nogle webjobs, den ligger oppe i Windows Asia og kører den her, eller Microsoft Asia, og der er lavet noget webjobs, som kigger data. Og så er egentlig det, det kommer til at sende ud, det målet har været, det er selvfølgelig at forsøge at lave en digital kopi i bygningen. Domo Visions
en hel masse sensorer, og der har vi også lige taget home automation med til alle de grå, hvor de ikke er koblet sammen, men i princippet alt lys og alting er også styret af en cloud service, domovisen. Så det er et traditionelt LG-baseret smartphone. Og det er Samsung, der har lavet en platform, og de har købt et firma, der hedder SmartThings, som har den tankegang, at altså, de har en hop, og så der er ikke noget automatisering i hoppen, det hele sker i cloud service. Og der er for og imod på det, der er ulemper ved, når du ikke har nogen internetforbindelse, så er det lidt svært. Men internet, det er i fremtiden ligesom mand, så det skal bare være der. Ellers så sker der gamle ting. Vi havde ikke så mange penge, så vi var nødt til at begrænse os til en etage på hovedkontoret. Og der har vi gjort det, at vi har måler det samme som i Domo Visions med ude temperaturer og uden altså vind og regn osv. Og strømforbrug, vandforbrug, fjernvarme. Og så på hver bord, der har vi en lille multisensor, faktisk på Bluetooth, som måler lys, og så måler den temperatur, luftfugtighed og bevægelse. Og det står faktisk hver 10 sekunder, der sender til en hop, som er her, og så filer det op i skyen. Og den aggregerer per minut, så det er 10 sekunder, fordi der kommer ind, og så aggregerer den per minut, og op i skyen bliver aggregeret til 5 minutter, for ikke at fylde alt for meget. Det lyder ret meget. Tanken det er selvfølgelig, at bygninger kommer til at have en masse API'er. De API'er kommer til at have nogle services, og de er jo afgrænset af, at det er jo Grundfos her. Det er så ikke Thyssen Group. De har elevatoren, men de har også servicen, for det er jo en del af deres leverance. Så det er jo den infrastruktur, vi ser ind i, at det kommer til at være sådan på et eller andet plan. Det vi skal gøre, du skal pige godt nok væk den anden vej, men jeg har fundet ud af forståelsesmæssigt, så skal det være sådan her, at data kommer til at, selvom vi henter det her, så kommer det til at flyde ind i en kasse, i gæld, og så er der behov for at præsentere data, så det giver mening. Det smukke ved den løsning, det er jo selvfølgelig, at hvis du bruger de samme systemer, så kan du bruge de samme API'er, så er det bare en ny instans, så bliver bygningen bare en ny instans op i API'et. Hvis det er andre systemer, så bliver der bare flere API'er, og det er ikke noget problem, at vi skal connecte til 100 API'er eller 1000 API'er, det er ikke et stort problem, det er bare computer, der skal bygges. Og det er det her, der har været fokus på i det her projekt. Og så selvfølgelig at vise det. Jeg har sat nogle skærme op derinde, for at folk kan se, hvad der bliver samlet op. Og så har jeg forsøgt at få nogle af ingeniørerne til at interessere sig rigtig meget for det. Det er ikke rigtig lykkedes endnu, men det begynder at hjælpe på det. Men det er også noget med penge igen. Altså, der skal lige sidst nogle use cases først, og der kommer til dem, der egentlig er interessant her. Men målet er jo selvfølgelig, at når vi har lært af det, så kan vi begynde at projektere endnu bedre på baggrund af data og blive datadrevet projekt. Leverandør. Jeg ved ikke, om vi... Hvor lang tid er det gået her? Et kvarter. Okay. Bare lige for, at I lige kan se, hvad altså, bund og grund, er vi ud til en cloud service, du køber. Vi har et oplevelsesproblem. Det kommer ikke til at. Men den springer jeg lige over, det kan I, hvis der er nogen, der er interesseret. Men i bund og grund, så er det en webservice, hvor du ligesom har listet nogle gateways, og du har nogle devices, og så kan du konfigurere dem. Og der er ligesom en visualisering, hvor du kan placere dine sensorer ind på. Og det billede, det er sådan set her. Det bliver filet over i Power BI. Så du konfigurerer din bygning her, og viser den over i Power BI. Og det er en cloud service for Microsoft. Det ved jeg ikke, om der kender Power BI. Det er Excel på webbaseret Excel på styret, der kan mere end... Altså, det er ikke et big data analyseværktøj, det er et visualiseringsværktøj, men det arbejder sig derhen af, fordi Microsoft godt kan se, at det bliver der selvfølgelig behov for. Og så er det så købt her, en version af R, og begynder også at lave det, for der er også at mere avanceret med dataanalyse. Og Power BI er altså på udgangspunkt lavet til at vise økonomital. Men det kan også bruges til det andet, det kommer I til at se.
En af de use cases, den første, jeg fandt, den har dem, der har set det sidste indlæg set før, det var, at da jeg havde fået sat alle elmålerne på inde i NCC, så smider det her ind i pågøret, og så sammenlignede jeg alle eltavlerne, og det er eltavle nummer 1 på ventilation. Og der var et underligt højt standardforbrug på den tavle, på 8.000 watt, som bare stod og kørte, lige meget om der var nogen eller ej. Det kan ikke være rigtigt. Så det sendte jeg ned til fonden og sagde, hvad kan det være? Det var der altså ikke nogen, der vidste. Det er den her op på den første. Det er den her op. Altså, for lige at forklare den, så er det her 3 måneder, 2,5 måneder. Og det sorte, det er arbejdsdag, mandag til fredag. Og det grønne, det er off hours. Så alt det grønne, det var jo det spild på en eller anden måde. Og der var ikke rigtig nogen, der sådan lige kunne sige, hvad det var for noget. Men der var jo 8.000 af det i tomgang. Det var ikke så godt. Så tog jeg det data, og så fordi vi har en fornuftig opløsning, så trækker jeg det ud, så kunne vi se, at der var noget, der startede og stoppede. Ja. Og det sendte jeg videre, og det kunne man lade ikke. Hvad er det for noget? Og så havde vi fat i dem, der havde lavet ventilationssystemet, og det lignede noget forlænget driftsmængde på et af ventilationsanlægget. Og det eller så rodet lidt i og konstateret, at der var sådan en knap til 300 kroner, som ikke virkede som det skulle. Så den stod og kørte og kaldte for længe drift konstant. Og den fik vi i første område, men bare pillet fra. Og så så standbogformen sådan her ud i stedet for. Og så gik det fra 8.000 til 1.000 af. Og så for at det kom ind med skære, så opdagede jeg det, eller så konverterede jeg til kroner og øre, fordi det bare virkede bedre. At den der knap faktisk, hvis vi ikke havde gjort det her, det kan godt være, at det var blevet opdaget på et eller andet tidspunkt, men der var ikke nogen, der opdagede det på 3 måneder. Så det kunne godt være, at den har stået op. Hvis den havde kørt et helt år, og et set betalte altså kun 1 kroner per kilowatt-time, fordi vi er en produktionsvirksomhed, så bliver det 56.000, men hvis vi skulle betale 2,5 kroner, så var det jo noget andet, eller 2 kroner. Så det var faktisk ret længe, vi fandt den her. Ja, det var på vissens case i det der. Ja, det kunne ikke dække omkostningerne, men det var da i hvert fald en start. Inspireret af det problem, så lavede jeg et Power BI-dashboard, som viser ham, der driver bygningen. Alt forbrug på ventilation, alt forbrug på køling, alt forbrug på køkken og fælles tavler, og så alt forbrug på NTC's område af bygget. Og så satte jeg en baseline ind. Nu har jeg bare kaldt det baseline, i stedet for at gå og bekymre sig nu om det nu hele det kører i orden, så kan jeg bare kigge på det. Så viser det sådan set bare dagen før. Og hvis vi ligger langt over baseline, så er der i flere dage, så er der nok et eller andet galt. Og så ved han jo, hvad man skal ringe til. Skal han ringe til ventilationsfirmaet eller kølefolkene? Det var sådan meget lavpraktisk tilgang, men det har altså. Han var glad for det. Så smed jeg også lige ind, hvor meget der var lavet på elbiler og meget produktion i der er solceller på taget. Den havde altså den dag produceret 6 kWh, så det var ikke i verden. Der var noget galt der. Normalt ligger den på 160 kWh, så det er lidt bedre. Det kan I se. På området, hvor vi måler til stede, altså temperatur, der har jeg lavet nogle heatmaps, hvor man ligesom kan kigge på det og sige, at der er altså forskel på, selvom CTS-systemet siger, at der er den samme temperatur, så ved man jo godt, at når solen står ind, og der er mange mennesker, så er det jo anderledes. Så har vi lavet sådan en heatmap, hvor man så måske kunne begynde at rådgive folk og sige, at jeg kan ikke lide det så meget, men så skulle du nok ikke sidde nede i det hjørne. Altså, sæt dig et andet sted. Det kunne være en måde at bruge det på. Her viser den tilstedeværelse procent, og det var jo ret interessant også. Der kommer nogle slags senere. Ventilationssystemerne bliver vist nok dimensioneret lidt. Det er lidt forskelligt, hvad der er for noget livskæft, der er bygget, men 60-80% til stedeværelse. Vi kan jo konstatere, at efter 9 måneder, 10 måneder mere, så har vi ikke været over 25% til stedeværelse på bordet. Så der er i hvert fald også det er jo selvfølgelig afhængigt, nu det er en meget ingeniørtung afdeling, når de er ude på projekterne. Så en HR-afdeling ser anderledes ud, men der skal selvfølgelig samles mere data, så man kan konkludere noget. Men man kunne nok i hvert fald godt sejle på en anden måde.
den er lidt problematisk for enten NTC eller regionfonden, men nu vælger jeg at tage den med alligevel. Vi data her er delt op i fire zoner området i lidt forskellige størrelse. Og så har jeg haft en PhD-studerende til, som havde tid til at virkelig sidde og rive rundt i det tal. Bygningen er projekteret til at kunne holde indeklimaklasse 2 i 95% af tiden, og det er den grønne. Og så har vi zone 1, 2, 3, 4, 3, 2, 1 her. Og der kunne vi jo se, når vi så kigger ud i 8-17, at vi ikke helt er i 95% på zonerne. Vi råder rundt ved 37% nogle zoner, nogle zoner er bedre. Og så kan man spørge sig selv, er det fordi folk vil have det varmere, at de har været nede og rive ham, der søger bygningen i en sort knap i ørerne, eller er det fordi det faktisk ikke virker, eller fordi vi måler forkert. Altså det er jo ikke afklaret nu, men vi kan i hvert fald konstatere, at med alle de målinger, vi har her på skrivebordet, plus vi har nogen her, så havner vi det. Så der er i hvert fald forbedringspotentiale. Og så kan det jo faktisk godt være, at der er mange, der er inde på, at de der indeklimazoner, som Bygningsstyrelsen som har, de ikke er helt som folk kan have. Hvis der er mange kvinder i kontor, vil de normalt generelt have det varmere. Og der er et eller andet der, det tager de jo ikke højde for. Så det kan godt være, at det er problematisk, men det er godt at kunne se på en eller anden måde. Er det kun temperatur, der er den der klimaklasse der? Ja, nu har vi taget på temperatur. Okay. Fordi luftfugtighed og CO2, det er faktisk den her stræk her, er slet ikke noget problem, fordi der er ventilationen er så overdimensioneret, at der kommer aldrig CO2 indenfor. Altså, det er svært at få over ude CO2, der skal virkelig være mange mennesker. Og luftfugtigheden er det samme, den fylder meget. Altså, der er meget job på det nye kontor, og det er der bare generelt. Altså. Så temperaturen er den, der tager udgangspunkt i. Jeg synes, den anden del er ventilations-use case, og den her var faktisk meget interessant. Jeg siger, den ene del er operational insights på, hvordan virker det her ventilation. Og der skulle det jo være sådan nu, at jeg skal sige, at den her bygning her, den er luftopvarmet, så der bør være en sammenhæng mellem energiforbrug på ventilationssystemet og udtemperaturen, fordi man siger, at vi styrer udtemperaturen. Det ser ikke helt sådan ud. Lad os bare se det. Den bruger stort set det samme, uanset om det er temperaturen udenfor. Det kan man så, altså er det fordi vi overhovedet ikke ved, hvad vi laver, eller fordi vi ikke virker, som vi regner med. Og det er der noget, der tyder på. Stregscenen. Der kan man jo se her, at det har nok noget at gøre med ventilationsfirmaer, der gerne vil sætte være sikre og overdimensionere selv meget store anlæg. Og de der særlige bygningsingeniører, der sidder på konstruerede bygningen, har måske svært ved at komme med argumentationen for, at det ikke skal være sådan, fordi vi ikke har noget data. Men det her, det viser i hvert fald, at det ventilationssystem i den bygning har været 3% af hele brugstiden. Nej, det er alle timer her, faktisk. Det er kun 3% af tiden, vi har været 55% af effekten af max. Der må være en mulighed for at lave en anden dimensionering, fordi vi ligger altså nede på det ene ting, det meste af tiden, og det er klart selvfølgelig uden for arbejdstid, at der er ikke behov for noget ventilation, men der er altså, der må være en basis for right-sizing på en helt anden måde, end vi gør i dag på baggrund af data. Den her, den er lidt omkring adfærd, og det er det kan godt blive lidt intimiderende, men de fire zoner, der har vi sådan set skåret tiden op i kvarter, og så har vi lavet en graf per zone og sige, hvornår kommer folk, og hvornår går folk. Og det er i hvert fald god information i forbindelse med, når man tager beslutninger omkring indeklima og forbrug. Altså hvis du lige har at sige, jamen, vi har jo faktisk zone, hvad er det blå her, det er zone 2, som kommer senere og går senere. Altså, så der er en anden brugstid på den zone. Altså, det bliver meget kompliceret at bruge, men det er jo god information at have, at brugstiden jo så i virkeligheden er nu er den så faktisk meget fin her. Den er lidt kortere end den bygning er sat til, men det kunne sagtens være i andre advokatfirmaer for eksempel har en meget lang brugstid. Det har vi. Og uanset hvad, så de modeller, der bliver brugt til at beregne, vi er stadig udgangspunkt i 2017. Så der er noget der, man kan blive klogere af. Så er der use case omkring almindelige KPI-dashboards, og der har jeg lavet den her
som sådan set bare viser, hvad blev der brugt i går på alle systemer? Hvor meget blev der brugt, mens vi ikke var her? Hvad er tomgangsprocenten? Hvor meget vand blev der brugt på, mens vi var der? Og hvor meget vand blev der brugt uden for arbejdstid? Og det er jo altså folk, der træner i træningscenter, det er ikke fordi, der er rullerøg. Og så er jeg regnet ud på uge. Og så har jeg lavet sådan en hernede factbox, der siger, at normal fjernvarme opvarmet bolig bruger ca. 4.000 kWh om året. Og vi bruger 2.400 kWh om ugen i den her bygning, når vi ikke er her. Jeg ved ikke, om det er meget eller lidt. Nogle synes, det er meget, og andre siger, at det betyder ikke noget, det koster ikke noget. Men der er i hvert fald, et interessant at se på den måde. Og så har jeg også fordelt en. Hvor er det, det er brugt? Og så kan vi jo i hvert fald se, at meget af standby-forbruget, det render ud på kontor. Det er ikke engang et teknisk system. Så det kunne jo godt være, at der var et eller andet, nogen til Silkeborg eller et eller andet, som aldrig bliver brugt af livet, som sidder til med en jernkantransformator, der står og bruger lidt strøm. Så det kunne godt være, at man kunne skære, om ikke andet, det kunne godt være, at pengene ikke er der i det, men historien er der. Altså, at vi faktisk gør op noget på baggrund af data. Nu nåede jeg ikke at få nemt, vi har lige haft vandskade derinde. Det her, det er vandet, og det er en use case for mange bygninger har jo sådan et leak prevention system, som i mange bygninger bliver slået frem. Første gang det står til, når der er sådan en masse i vandet, hvor der er mange, der skal have bad, så slukker på vandet, fordi så er det unormalt forbrug. Og der er også nogle, der er mere intelligente end det, men om ikke andet, altså det her, det er det data i Power BI, som vi har nu, og det her, det er et løbende toilet. Det er meget nemt at se en signatur på et toilet, der løber. Vi har også prøvet at åbne op for to toiletter, så er der dobbelt så stort. Så lige nok i 30 liter per. Altså, det løber fuldt ret. Det selvfølgelig skal være en total fejl af ventilen, at det kommer til at se. Men 30 liter på 15 minutter, det er fedt passende. Det er lidt repræsentation, det her, men generelt tanken er, der kommer en masse systemer, og systemerne kommer til at være der alligevel, fordi de vil levere noget tilbage til kunden. Og fokus for vores synspunkt skal være, at vi skal have data fra systemerne. Hvis vi ikke kan få dem på systemerne, fordi det er adfærd, vi skal samle op, så skal det være en commodity-platform, man kan købe som service. Så ringer man til et firma og siger, vi skal lige sætte sensor under vores bord, vi skal stille et link til rådighed, og så skal I drive det. Fordi ellers så skalerer det ikke i 700.000 kvadratmeter, for eksempel. Det. Så bliver det jo en helt anden forretning for NTC, og det er jo ikke sikkert, at man vil det. Og så er nøglen, det er, at vi skal ikke tidligt design. Det er ikke noget, vi skal finde på bagefter. Det bliver sindssygt dyrt, og det har vi gjort i dag. Og så vi skal ikke tidligt. Og jeg ved ikke, altså jeg vil mene, at vi er jo ideelt placeret, at det er os, der projekterer mange ting. Det er ikke os, der udfører, men det er os, der skal tage initiativ. Og det er vigtigt igen, det er det af service, vi skal ikke drive center. Vi skal drive platform måske, og man primært skal vi drive det, vi får ud af data. Vi skal heller ikke købe platform. Det ville altså være dejligt at bygge en stor fin løsning op i Windows Asia eller i Amazon eller et eller andet. Men der er altså nogen, der bruger ufattelig mange timer på at bygge de her platform. Det er den grund til, at det er det skal bare købes som service, så kan vi også, når vi har en helt tilgang, så er det også nemt at skifte dem derud, for at vi ikke har nogen tætte integrationer til service. Så kan vi bare sige, at Microsoft lige skal blive for dyre, Amazon har en meget bedre løsning og nogle bedre AI, så er det bare at flytte i API-definitioner til et andet sted. Så er det godt, at vi har et problem med noget data, men data kan du altid betale for at få lov til at blive i. Nu bliver det ikke noget Microsoft Storage, men det kan jo nemt kopieres over til Amazon, eller gennem net, men det er et stort arbejde, men det kan gøres i hvert fald. Så er der behov for at have noget viden omkring, hvordan man positionerer og supporterer bygningens API'er. Og der er behov for noget storage, der er behov for noget analyse og noget avanceret analyse på et eller andet tidspunkt. Og vi skal selvfølgelig kunne visualisere data. Og så er der jo det, som jeg lige sagde før, det behøver jo at komme for det samme. Altså Google er begyndt at sende det her TensorFlow machine learning som en service. Så det bliver nok ikke én løsning, man får. Det bliver nok mange. Det skal det være at understøtte. Og så er det jo sådan, at det går, at vi samler en masse data, men det datasæt, vi opbygger, kommer til at dække mange. Det kommer til at dække business, det kommer til at dække
de traditionelle facility management leverandører. Og der skal jo findes en anden form. Det er jo deres domain insight på deres områder, blandet med den data, vi samler op, som kommer til at skabe værdien her i de her pakker. Jeg kan egentlig ikke se nogen grund til, hvorfor man ikke kan dele som platform. Fordi altså, der skal findes en her model, der er vi heller ikke endnu. Og for det er først, når vi ligesom behandler det her data, det kommer til at give værdi. Og så fordi vi har en Elforsk-ansøgning, så den her herude, for at få penge til at lave den, så er det vigtigt, så kan det være sådan lidt, igen lidt fluffy, men det værdi, vi skaber ud af data til os selv, ud af delmængder, det skal der være kundeværdi ud af, men når kunderne kan agere bedre, og vi kan dimensionere bedre, så kommer der noget overordnet bæredygtighed på baggrund af data, og det er bare vigtigt lige at få ind i mindsetet også, at hvis der ikke er penge eller andet, så er der i hvert fald noget overordnet idé i, og selvom at vi producerer masser af vind, så er det stadig godt at holde det for brug. Der er ingen grund til at brænde af, når det ikke er der. Altså den sidste slide inden jeg kommer, det er lidt, at der er, altså der er jo ufattelig mange muligheder, og næsten uanset hvor vi kigger hen i data, så er der store kringer, vi kan hive op og sige, der er potentiale, der skal gøres et eller andet. Og så det her med, at udstår af NTC, men det skulle være NTC Højborg eller de andre, er jo godt placeret til at være dem, som driver den her udvikling. Der er masser, der gerne vil sælge systemer med elektronsystemer. Det skal altså ind, når kunden sidder og vil købe bygningen. Så dem, de snakker med først, det er jo dem, som ligesom trykker bygningen sammen. Hvad er det, vi skal lave? Det er der skal komme ind. Ikke når hele elprojektet er der, og så kommer der også. Vi skal også lige samle data op, og så kommer der en mail til at skrive noget. Og hvis der gør, så bliver det meget dyrt. Og så siger, det kan slet ikke betale. Det kan slet ikke betale. Nu ved jeg ikke, om nogen af jer fra Kramstrup eller andre steder, eller Grundfos, men der er mange, der er modne omkring adgang til data. Der er også mange, som slet ikke er i mange steder. Specielt på CSV, eller CSS-bygningssystem. Der er det altså op og bak. I forhold til, hvor IT-drevet det egentlig er. Så, og måske er det en del om, man gerne vil holde på data, og man har også masser af use cases, men det her med at lukke ind i proprietære systemer, det skal vi ligesom, hvis vi skal have værdi af det her, så skal der ligesom ud over niveauet, hvor du kan markere noget data på en CSV, du kan putte ind i selv. Det du er det. Og så og en del af det er jo det her med, at alle får at vide, at data det er vanvittigt mange penge værd, og det gør, at det er svært at få noget sammen. Jeg skal have det data, jeg skal have adgang på kundens vegne til data. Nej, det må du ikke, fordi at vi skal bruge data. Det er penge værd, og der er ikke, der ved, hvad det koster. Så er der noget, som det her med datasikkerhed. Er det en god idé at have det hele op i skyen og sådan noget? Der kommer noget der. Der kommer noget med intimitet. Er det alle, der er redde for at have en sensor under bordet? Det er også et eller andet der. Vi har jo kommunikeret, at hvis man gør det med baggrund i at kunne styre bedre og bedre adfærd, så det mere. Og så er der et enormt kompetencegab. Det her det er meget IT-nørder at få noget ud af data, men IT-nørder kan kun kigge på data og få meningen i data. Der skal altså noget praktisk indsigt til. Så jeg ved ikke, nu er alle uddannelsesinstitutioner gået i gang med data science uddannelsen, men det bliver du altså ikke ventilationsekspert af. Så jeg ved ikke rigtig, hvordan det er. Microsoft har gjort, det er, at vi har taget nogle af dem, der kunne sætte hånden på et elmose for siden over en stykker, og så nogle, der var gode til at kigge på data, og så har man ligesom arbejdet sammen for at lave de her. Og det er nok sådan noget, der skal til, men det er meget dyrt at gøre, så jeg ved ikke rigtig, hvad man gør lige med sådan noget, det er altså mekaniske ting. Der bliver noget. Det er nemt at kigge på, sikkert på, ja, det er nok ikke nemt, men Facebook, deres data er noget andet. Det er jo rigtig big data, hvor de kan se mønstre. Der er det lidt mere fysisk det her, så det kræver nogle andre kompetencer.
Så var meningen, at I ved ikke, om vi har tid, men om vi vil se, hvordan den her var lavet. Jeg har stadig 20 minutter. Hvad du? Jeg har stadig 20 minutter. Perfekt, så jeg snakker hurtigt. Der var lige en helt, nu tager jeg lige med, for det, og så springer den over. Jeg synes, den var god. Jeg har været på ferie i USA her i sommer. Og der var på Market Street i San Francisco. Der var nogen, som havde købt sig en laser. Vi skal i gang i laserkorten. Og de gik rundt og fandt drivtømmer. Og så fandt de nogle, nu har jeg skrevet kinesisk ord på, det tror jeg ikke det var, men de fandt nogle gode beskeder at skrive. Og så havde de sat sig ned, og så havde de fået de flotteste stykker drivtømmer og printet på og sat dem til salg. Og de gik altså for 250 dollars stykket, og de blev nærmest revet væk. Måske der var en, der kunne tage til hjem den der. Hvad koster sådan en i Aarhus? Måske 250 dollars. Det står for også, at de drivtømmer med en, god tekst på, hvor det var et eller andet. Du er ikke i øjeblik, men Fransen, den Fransen, han har til sit bryllup, der lavede han, ikke på drivtømmer, men på kamerabrædder, der lavede han en æresport, okay. Som han lavede sig kolde. Ja, okay. Jamen, det er jeg synes, det var sjovt. Og det var noget, folk kiggede på, på en eller anden måde. Det er også... Det... Se om lige om det går lidt til det her. Så skal jeg nok gøre... Så skal jeg nok lukke den her. Det her, det er lige så lige, det er Power BI, og den måde, det fungerer på, det er, at du har din dashboard herovre, du har din visualisering herinde, og hvis du så vil gøre noget ved det, det er bare for at vise, hvor tilgængelig delen er, så har du alle dine grafer her, lige ligesom i Excel. Så det datasæt, du har herovre, det er sådan set database, strukturen, og der kan du bare trække dine værdier ind i grafen. Så opdaterer de bare, og så sætter du lidt omvendt af Excel, så når du smider en graf ind, så tager alt data ind i grafen, og så skal du hernede i skat. Når du så skal se en, så vil du kun se data fra det bord, og det er den måde, den her procent kommer på. Så det er det data fra et bord. Og hvornår folk er hjemme her, hvornår du går ud og hvornår... jeg har også ud på, at det er med at gå her. Kommer til at sætte mærke i det første bord. Hvad giver sig det? Den her, den er lidt, var jo sådan set et projekt, som kom i stand ud fra Aarhus Space Aarhus. Ja, besøgte Dormer Visions, ja. Så var det der snakket, og jeg havde faktisk snakket med Martin Brola, som har været på Aarhus, og han var en eller anden trækasse, og så sendte han videre til Mette. Ja. Fordi jeg kunne godt tænke mig, at have en eller anden som viser, at alting er data her i den her bygning her. Og i princippet var det nemt at bygge noget, hvor vi viste det. Og det var eksemplet, jeg byggede, det er så i princippet, det er en IoT development board, der hedder ViewLink, som kan købes på noget, der hedder Seed i Hong Kong. Og det er en stykke plant og en system on chip. Og så har du tre analog udgange og tre digital. Og når du positionerer den med telefonen, så får du ligesom de her tre porte pillet ud i nogle API-kald, som du får en side, og så afhængig af, du konfigurerer så med appen, hvad det er, du slutter på. Nu har jeg sluttet sådan en energikæde på, så får du et API, og så når du positionerer den en servomotor, så får du nogle andre kald, du kan sende til, om det er drejet på servoen og hastighed og sådan noget. Utroligt til igen. Man kan sige, at det var lidt kedeligt, at man ikke skal sidde på hovedet, men det kan man gøre bagefter. Men
bund og grund, så er det et kort, du parer med servicen. Du får en endpoint op i deres cloud, og så positionerer den appen, så slår du med jer. Altså, du også fylde udskilt på hvor meget følger med den bilstand? Altså, får jeg også webservicen med, når jeg kører den der? Den har flere tasks. Så den koster 100 sådan sæt, hvor du får sådan en kæde, men den koster meget. Nogle gange 50 dollar, nogle gange 100 dollar. Det kommer an på, hvor meget der og slet deres omsætning er på. Så er kunder rundt meget, meget nemt. Svend skal have kassen. Nu er det ikke lavet så pænt, jeg har nogle versioner, nu lavede den her til sommerhack, så nogle var der har man 3D-printet nogle kasser, hvor de sidder inde i og sådan noget, så det er lidt pænere lavet, hvor der står NTC på og sådan noget, men det har vi ikke gjort i det her tilfælde, vi bare sat på med velcro. Og så tog vi, jeg ved, kender I den her med Lattene? Men det små ved den, det er, at den er ikke lige, som i forhold til, hvad man kan med den. Det vi kan, det er, at den har en rigtig fin backend, hvor du kan sætte spørgsmål eller sende et indkald til. Og det er virkelig moden i forhold til andre. Og hele deres, de har kameraer og alle mulige enheder, og de ryger ind i samme API. Så når du laver en nøgle, så får du alt det data, du har til rådighed sammen. Og det er det, jeg har brugt på den her. Og i princippet, kender jeg Node. Det er bare sikkert andre, der ligner det, men i bund og grund, at det er noget IBM, så vidt jeg ved, har udviklet og har lavet open source. Og det kan, det er, at der sidder en masse community-baseret, der er en stor community, som laver integration. Og der er en Netatmo-integration, hvor du ligesom laver en API-nøgle, og så smider du login og tokens ind i den her. Og så sender den her service en forespørgsel hver 15 minut og henter data ud. Eller 10 minutter i hvert fald. Så sender den lige en besked op her, at den lige skal trykker her, så kan vi se. Ja, så skulle den stå lige her. Så har jeg lavet ligesom, når den står og cykler i farverne, og så har vi nu integrant, der kommer med sådan der. Så det, der sker, det er, at den giver status, hvor den ligesom cykler i farverne, og vi har nu ved at er skriptet ved at køre. Henter den data ud, og det kommer i JSON-format, og det fortæller jeg bagefter den del. Så deler jeg data, så jeg kan håndtere det bagefter i det er ligesom en sine koder, separerede filer, og så kommer de ind i separate linjer. Så vælger jeg, hvad for en af, den første split, der kommer op, jeg har nu den her af min egen private, men den i, jeg bruger i NTC, der er 18 af de her NetAtmo på. Så bliver de delt op i entities af NetAtmo. Og så vælger jeg simpelthen bare at sige, jamen alle de der par, alle de datasæt, der kommer ud, der vil jeg have den, som hedder Dome første sæt. Så isolerer den det datasæt. Og så siger jeg, så splitter jeg så igen i temperaturer og CO2 og så videre. Og sender videre. Og så vælger jeg lige modulet, fordi med Netatmo kan du have ekstra moduler. Så er der nogle steder, der har brugt ekstra moduler, så skal du også vælge modulet af det data. Og så sender jeg det, ind i noget, jeg kalder en intensivruter, men i virkeligheden bare det, den gør, det er, at den tager de punkter og sorterer dem i temperatur, dB, luftfugtighed og CO2. Og så sender den videre til en node, som ligesom siger, den her data er for ind. Men svære, jeg vil gerne vise det her med opløsningen, man kan godt se det. Men det de gør, det er sådan set, det data, der kommer ind, der siger, jamen hvis det er mellem 0 og 20,9, så skal vi til udgang 1. Hvis det er mellem 21 og 23 grader, skal vi til udgang 2. Og hvis det er over der, skal vi til udgang 3. Så man kan godt lave mere gram, altså bedre, men
Men jeg har bare lavet sådan en video noget til det her. Og den nu ryger så hen til for eksempel den, der hedder Tip Blue. Og så har du simpelthen et vinkalk her. Så har du simpelthen... Det ser man inde i det her API-dokumentation, man får til det her. Hvad for en? Du har jo selvfølgelig stilen til API'et, og så har du, hvad det er for en enhed, der sidder. Og så skal du skrive, hvad det er, du gerne vil gøre. Og så har du til sidst en 128... Nej, jeg kan ikke huske, hvor stor den er. Du har en token selvfølgelig, så sikkerheden ligger i den token. Så den ligger i super sikkerheden. Det er ikke bare åbent. Og det er sådan set den måde... Og så udover det, så lavede jeg også lige en... det der er, synes jeg er smukt ved det her, det er, hvis du skal bygge prototyper med det. Den her nede, samtidig med at data rører ind og sætter farven her, så sender jeg den også lige hen i en graf. Her. Men den her graf, det er så godt, nu er det lidt svært at læse herovre, men jeg har lavet en... der er både notes til Amazon og andre cloud services, men i princippet, i stedet for at sætte en graf, kunne jeg også bare vælge at skrive den ned i en Azure SQL database. Det er bare at trække den her ind, og så forbinde det tal, jeg får ud til den her, og så skulle du selvfølgelig have nogle credentials og noget database-navn og videre. Så står bare skrevet med den. Og det er ret stabilt. Altså, jeg kører 9 måneder, den her, og den kører i en maskine, jeg har en Ubuntu, jeg har lagt op i Asia. Det kan køre det. Det er ikke noget, der er ustabilt i hvert fald. Og så har jeg lavet sådan lidt. Det var det begyndte at rette ind før. Ja, så der var faktisk... Det var den på... Men i princippet er det meget rette ind, der laver kraft. Det er virkelig... kombinationen af de her videolæg og det her, det gør det ufattelig nemt, men der er ufattelig vildt, der er ved det her. Og så ved jeg godt, det er noget af, ikke noget NCC kommer til at bruge, men i princippet er, at når det bliver så nemt at lave logik, så kommer det jo til at forstærke på den måde. Og det der også er rigtigt, egentlig, men det der er lidt cool ved det her, måske bruger det her, hvis jeg vil dele det her til nogen, markerer jeg med mit hoved. Kan lige lave en mail. Jeg vil dele det til nogen. Nu har jeg kopieret det, og så smider jeg det ind i mail her. Det kan man jo bruge, når man kommer hjem, hvis man vil lege med det. Men titlet prøver vi en gang mere, så er det en logo. Når du markerer det sådan, så skriver du koden ud. Med placeringer af de her noget, så du bygger et eller andet, så er det ufattelig nemt på det. Det er jo så skal, hvis du skal have det til at køre, så skal du have en definition af, hvad for nogle noder er i instansen. Og hvis de er til stede, og du paster koden ind, så virker det. Så det er meget nemt at dele og kopiere og lave redundant, hvad du vil. Ellers så tror jeg egentlig ikke, jeg har så... Og den her, der er den, der kører ned i Domo Research nu, der hænger to af de her
mødelokalet ovenpå, mødelokalet nedenunder, og den måde, jeg har ligesom bygget det op på, det er fuldstændig det samme. I dag lige kaldt, det der så sker, det er, når jeg har splittet de her katmorer, så sætter jeg bare en snor ned til et... jeg har bare taget en kopi af det her, og så vælger jeg et andet device her. Så det samme data bliver genbrugt, og så når splittet kører, så er begge to blokker til at samtidig. Og der er egentlig ikke nogen begrænsning i, hvor stor den her kan blive. Det er kun, hvad du kan overskue, hvor stor opløsning er på din skærm, kan sige. Er der nogle spørgsmål? Hvor sidder dine sensorer her? Når du måler herinde, sidder de ikke? Nå, de er ikke i den der. Ja. Den har lyd, ja, den har alle de her. Ja. Så er den også tryk. Ja. Altså, på min tur. Der er nogen, der mener, at det kan bruges til et eller andet. Vi har også prøvet at sætte ind på elevatoren derinde, og jeg kan godt se, at trykket ændrer sig, når den kører op og ned. Principielt så skal det der data komme ud i elevatoren. Men det her, det er sådan, når du gør det, så jeg har i dag hjemme, har jeg den, der hedder Welcome. Det her, det er en indoor climate. Så har jeg en regnmåler og en vindmåler, så den parer du bare på den her. Du har ekstra indeklimamåler, og du har flere rum, du gerne vil måle. Og så har de en Welcome-kamera. Men jeg har ikke lige forberedt det her, men der sidder bare kamera her. Og det er faktisk, det er deres nyeste produkt, synes jeg. Ja, det tror jeg nok stadig er. Men der i API'et, så får det genkender folk. Altså når du sætter den op, så lærer du den. Når du så ser en svigermor, så siger den, kommer den med en ansigt, siger, hvem er det her? Så skriver du et navn på den, på den person. Og når du så ser, jeg ikke er helt sikker, ser personen igen, så kommer den og spørger, er det her svigermor, eller hvem er det? Og så efter den tiden, så lærer den den her service op. Og så inde i API'et, der får du faktisk, når du forespørger API'en, så får du alle indtimerdata, så får du en ny instans, som siger, at du har også et velkommenkamera, og den har sidst set nogen på det tidspunkt, og de her personer, som den kender, er present eller not present. Og så kan man altså lave noget, jeg har lavet en meget skægt stigermorlarm på telefonen. Det fungerer, altså. Det er selvfølgelig, at den kigger på, ikke på hår, den kigger på, ligesom, Microsoft har jo sådan en kognitiv, men åbenbart, når man skal lave machine learning på ansigter, så er det kun det her, man kigger på. Altså øjne og hår, og sådan er ret god til at genkende, faktisk. Det er ikke så udsat en sommerhat eller noget. Jeg præsenterer ikke det. Og det fungerer også ind i den her. Så hvis du slutter det er et andet kald, man laver, men så får du lige antal personer for eksempel til stede, og hvem er det? Det er ikke intimiderende, hvis man har det oppe på internettet og sådan noget, men altså, jeg har ikke spurgt sig om det. Men vil jeg sige så en anden ting, at det her med at vide, om folk er i huset for eksempel, der er det her med der er også et eller andet med, at vi skal vende. Vi har jo vendet os til, at Google og alle den her gamle, de ved alt, de ved, hvor vi er henne og alle de her ting her. Hvis det her med forbedring af bygninger og gøre ting mere intelligent, er løftestangen til det, er, at man går lidt på kompromis med noget, altså at blive talt for eksempel. Der er nogen, der siger, der er ingen, der skal vide, hvornår jeg er på arbejde. Og det er noget fint, fordi det ved vi godt i forvejen. Altså, også hvis du kan se dem, og så har de hele tiden, de har accepteret, at de har et adgangskort med. Det kan godt være, at systemerne ikke er, men altså, det bør ikke være et problem længere. Det bliver selvfølgelig et problem, når man laver noget nyt, men der er et eller andet der, som også skal i gang. Jeg har også kammerater, der går med fødselspapirskat. Og det er der jo. Der er jo også en god grund til det på den her måde. Men det forhindrer også intelligent handling på godt grund af det. På et eller andet. Ja. Hvor meget arbejde har jeg været i at få alle de her ting til at, altså ikke selv analysen, men alt det der med at få alle data samlet sammen og det til at snakke sammen. Med den tilgang her på det API, så har jeg jo ligesom valgt løsningen. Jeg tager det her, der skal være det.
det skal være velbeskrevet. Så har jeg sådan set det firma, som egentlig i sin tid udviklede det her app i hotel her, har jeg sådan set bare sagt, hvor meget skal I have for at skrive det webjob til at hænge data ud. Og så har jeg jo ligesom vurderet, så siger man, nogen siger, det er rigtig svært, eller det er rigtig nemt, og så kan du godt vurdere på, hvis det er sådan en meget velstruktureret API, jeg siger, jamen, du får nøglerne på den her måde, og det, så kan det ikke tage mere end en uge at lave. Så det har kommet så også koster omkring en uge svenske konsulenttimer at få lavet de her tre API'er, vi har nu. Og dem, vi selv er ved, er selvfølgelig gratis, for det er en del af platformen. Hvis du selv skal lave noget, så er det egentlig bare at finde det produkt, man tror på, og så sørge for, at det har den rigtige arkitektur. Og det, der tager allerlængst tid, det er jo sådan set at lave det her. Jeg skal diskutere, hvor meget der kommer ud af det, men det er at gøre det konsumerbart på en eller anden måde, at det ikke bare er en graf, så det skal være... At de er ikke for komplicerede mere til folk, der forstår det. Stadigvæk. Men det er både... At den, der er bedst, det er lidt... Den her også, som viser, hvor meget folk har siddet på deres plads. Det kan de sgu forholde sig til, kommer ind og siger, jamen i går, jamen det er sgu rigtigt nok, jeg har 0%, jeg var der i dag. Altså, det er nemt at forstå. Og så, hvad det kan bruges til, jeg har også lydmåling her, den viser, hvor mange dB, der har været hen over dagen. Så kan man se, hvor de har haft det sjovt henne. Og generelt er det meget skægt at sige, efter frokost larmer folk meget mere, fordi så har de fået en ny energi, og så bliver det ro. Det virker sådan, det er meget generelt. Og så synes de også, det er sket med hvor mange vælger. Altså, der er sådan en A-rum her, så kan folk gå ind, der er tre ligesom, arme i bygningen. Og der vælger folk, altså det er kaffe, nu er den ikke så udtalt her. Den her. Kaffemaskinen står her. Så folk går den her vej igen for at hænge kaffe. Så er det ikke lang tid om at tage med ind igen, men for at tage hvad med på ud af jo. I den sidste ende. Jo, ja, det er lidt. Vi skal finde ud af, hvad... Altså, hvis det skal... Det kan ikke betales ind på energibesparelse. Det er helt klart. Ja. Men det kan spare sig... Altså, right-sizing, der er rigtig mange. Jeg har eksempel på... Nu har jeg taget det med her, men på den køkkentavle, der blev projekteret i bygningen. Den blev projekteret på 260 ampere. Nu sætter den elmåler på. Vi kan jo konstatere, at vi er jo i bedste fald er på 80 ampere. Så når du projekterer bygningen, så er der altså ret mange penge i installationsomkostninger. Så der er noget der i fremtiden at sige, at vi kan lave billigere projekter, så man så får et sted forhåbentlig nogen. Kunden får selvfølgelig det fleste, men der er et eller andet, så vi kan blive skarpere på prisen. Og vinde nogle flere sager. Det er langt ude i fremtiden. Og så, men det, der aller, på en eller anden måde er allermest værd, det er jo historien i at gøre ting. Det vil folk faktisk gerne have penge på. Pension Danmark, for eksempel, som vi bygger meget for, hvis de kan sige, at vores lejlighedskompleks her er datadrevet, vi bruger meget mindre end de andre, det er der faktisk mange, der gerne vil betale penge for at bo. Det tror de i hvert fald. Kommunerne, altså det er meget politisk korrekt at investere i energibesparelse, selvom det måske ikke bliver betalt. Jeg kan ikke huske, at jeg kan ikke huske, hvad det hedder, hvor et firma går ud og fortæller til det offentlige, til hospitaler. Ja, ESCO-projekter også. Ja, lige præcis, ja, hvor de laver energibesparelse, og det kan godt være ikke noget for kunden, men til gengæld forholder de sig besparelse, og så efter nogle år. Og i virkeligheden, så skulle bygningen jo selv gøre det på en form af det. Ja, at sige, hvad? Bruger vi bygningen forkert i forhold til, hvordan den er projekteret. Ja. Det her med ESCO-projekter normalt gør, det er, at de går ud og så, men der skal også være LED-lys her, ja. Så skifter de det. Ja. Og der skal jo nogle billigere pumper, og det giver til sig selv. Selvfølgelig skal det være energieffektive ting, men adfærden får de jo ikke med på en måde, og det kan du få her. Ja, det vil være ved at starte med at måle. Ja, for, ja. Samme dag. Så det gør ESCO-projekter ikke, så der er en forskel der. Det andet, det vil jeg ikke sige, at det er erstatter. Det kan jo måske komme til at give et baggrund for, at man kan projektere bedre, og man faktisk også kan forklare, hvorfor ting ikke virker.
Altså, det er jo meget sådan en anden, så, hvis man skal vende den om fra NCC og sige, nu har vi solgt en kontorbygning til, til nogle advokater, brokker sig hele tiden. Og så kunne vi tage eksempel og sige, at der er et eller andet forvandring i forhold til, hvad vi har bestilt. Ja, ja, men vi er altså også 25% flere mennesker. Så I bruger den jo forkert. Så altså, fordi ellers så kommer NCC ud. For hvis vi ikke har data, så kan vi bare sige, at det ved vi ikke. Vi må måle, og så sætter man nogle måler op og hænger ned i loftet, og så løber man rundt med USB'en og sætter dem sammen. Og sætter dataen, og så siger jeg, ja, men det er også varmere, kan vi godt se. Men der er ikke tæt mennesker. Der skal altså noget andet til. Det her kan gøre. Jeg tænker på, har I nogle projekter og noget gørende i forhold til, når I nu har nogle byggepladser eller nogle byggeprojekter i gang, altså med at måle og tage noget værdi der, altså for eksempel, hvis du nu laver en kontorbygning, så har du en opbygning, så skal der jo for typisk måske nogle tømmer ind og lave lidt gips og sådan noget og isolering og det. Det er vi, der er et projekt, det er kommet i gang nu. Det okay. Er kommet i gang med, det er at sætte sådan en af de her smættemåler på en byggeplads. Ja, og der er noget der. Ja, men også for eksempel måske, hvis man nu kunne måle, hvis man kunne håndværker med til at så måle, se sådan, hvordan de bevæger sig. Altså, kunne man nu se, at der er nogle håndværker, der går ret meget frem og tilbage mellem lageret, ja. Jamen så kunne det være, at der var noget planlægning, måske der kunne gøres lidt bedre, og sådan sikrede sig, at de havde alle de værktøjer og materialer, de skulle bruge. Helt sikkert. Altså det, jeg har forsøgt at undgå at få persondata. Altså den der grænse for, hvornår er det intimiderende. Det her med under et bord at have et navn på en sensor, er ikke noget problem i forhold til lovgivning. Men når du sætter ting fast på personer, så er der en gråzone, som jeg ikke har ture, fordi at problemet er med den nye dataforordning, det er, at hvis du har noget i dit datasæt, som personen er født på, så er det helt noget skidt. Ja, hvis man nu kunne så lave det som anonymt, så I ikke kan se, hvem det er, men I kan bare se, at der bliver gået... Jamen, jeg vil tro, det godt kan lade sig gøre det der. Altså, det tror jeg godt. Det er vi ikke kommet til nu. Nej, det er ikke kommet til nu. Hvad siger du? Jeg vil bare lave en større form til, at de snakker. Det kan man. Altså det er jo det, man gør. Men der er for eksempel med indeklimaundersøgelser, der er problemet bare, at når vi ser normalt lave indeklimaundersøgelser, så får du et spørgeskema om fredagen. Hvordan synes du, at indeklimaet har været? Det kan også være, at du får et hver dag, jeg skal svare på. Problemet er, at det er meget humør. Så kvinder svarer anderledes her. Så det bliver andet, ikke andet længere. Der er nogle ting omkring det med at samle data en gang. Altså det er bedre. Jeg vil jo gerne have, at det har jeg så ikke sagt her, men en del af datasættet skulle jo også være, hvis folk kunne komme med feedback, når de går ud. Altså sådan en som Elgiganten siger, og den har ikke noget været i dag. Det var noget lort. Tryk om på det, når man går. Så må jeg have en del sådan sektioner efter, hvad folk i tematurhjælp arbejder. Ja, jamen, altså, der er jo noget, der siger, at kvinder vil have det varmere. Og hvis der er mange kvinder, så er de utilfredse med den normalt indreguleret temperatur. Altså, det ved alle dem, der går indreguleret. Men stadigvæk, ingeniørerne sidder og beregner stadigvæk på, at det bare er mennesker. Altså, men så er der nogle af problemer. Ja, der er jo et problem. Altså, så der er noget... Altså, der er i hvert fald potentiale for at blive meget klogere på en eller anden måde ved at samle data. Du beskrevet, hvordan I selv sætter sensorer op og selv laver data op sammen på de sensorer. Der findes jo nogle firmaer, som arbejder på det også, for eksempel Danfoss og Billing. Har I haft kontakt med dem for at spørge efter, hvordan I kan få fat i deres data? Fordi jeg ved med Velux for eksempel, der ved jeg, at de har trådløs kommunikation imellem deres betjeningspaneler og vinduerne. Det vil være, når vi går i gang med næste faseprojekt og laver det i en bygning, så er det, vi skal begynde at snakke sammen med. Så bliver det jo et kriterie, når man skal vælge et ventilations- eller solredskabssystem. Kan vi få data, eller kan vi ikke få data? Ja. Hvis vi har et projekt, hvor vi har data, så er det jo en del af kravstillelsen. Ja. At sige, vi skal have der skal være et API eller en anden, det kan også godt være det, altså du siger API giver mest mening at have den vej, at vi henter data.
Men hvis det nu ikke er sådan, at de har bygget på en anden måde, så må man jo se at finde ud af, hvordan det så skal drives bagefter. Men der skal findes det i, hvis de sætter data, de bruger det selv, sætter det så til rådighed, og hvordan laver man aftalen for at kunne tilgå det her data på kundens vegne? For det er jo ikke NCC's udstyr. Så hvis kunden vil have noget ud af det, så skal der bliver noget jura der, som skal ligesom opklares. De fleste kunder er altså meget, meget interesseret i det. Ja, altså når man køber et Linux-vindue, så står der ikke nogen som helst steder i den dokumentation, man får ud af, at dataen de tilhører Linux, så de må altså være fri. Ja. Jeg er set efter. Ja, okay. Men de tilbyder så sikkert ikke noget sted, du vælger. Nej. Og jeg ved, at Linux arbejder sammen med dem her. Vi har projektkøring. Jeg ved ikke, hvor langt det er med det, men meningen er, at deres nye, de her ovenlysvinduer, jeg har faktisk set derinde sådan nogle udvendige afskærmning, som kan køre ned, som de i dag har en fjernbetjening, sådan en almindelig fjernbetjening. Jeg tror, at den har en app i dag, men at den kan snakke sammen med et Atmos-platform. Så at når du får det her, skal du parre den med din solafskærmning, så når det blæser for meget, for eksempel, så førhen, det skal man jo stadig, kan du have en vindmåler, men hvad nu, hvis du har en et Atmos-vindmåler, så ikke skal bruge det i dag, altså lave det der. Og, jeg ved ikke, hvor langt det er, men jeg ved, at det er ikke går langt. Samtlige de vinduer, de producerer i den dyre ende, de er født med regnmåler, for eksempel. Det vil sige, at det, i det øjeblik, at det regner, så lukker det. Det kan også være, at det er sådan, at man bruger det data som. Altså, det kan sagtens være, at det er det, der er samarbejde går på. Så. Men jeg tænker også om nogle ting nu, for eksempel, kunne man forestille sig også, at man kunne bruge for eksempel vejrdata, altså hvis du ved, at i morgen, jamen, der blev det rigtig koldt, når så kunne man jo måske forestille sig, at anlægget i en kontorbygning kunne varme op på forhånd, så at folk ikke møder ind på kontoret, og så er det hamrende koldt. Helt sikkert. Jamen, det er en af. Det bliver så lidt mere avanceret end det her, men det er helt sikkert. Det er der mange, der gerne vil. Vi har snakket om det til CEO. I Sverige ved at bygge en kontor, der har man lidt en idé om, at hvad hvis nu man kan bygge en webservice og kigge på de der ting, og så måske også kigge på trafikken og Stockholm og sige, så får du en sms om morgenen, du skal sgu blive hjemme og arbejde, fordi du kommer til at bruge 2 timer på arbejde, og der er jo ikke plads til at sidde ned, fordi vi har dimensioneret kontoret til 60% af de ansatte. Og der er rigtig mange, allerede kommet rigtig mange, så du skal bare blive hjemme. Og så kalder det new ways of working. Det lyder interessant, og jeg håber da også, at det. Men så skulle man jo næsten snakke for eksempel med sådan noget som DMI, at de skulle have et eller andet, sådan man kunne nemt få adgang til noget. Det har de allerede. Så du kan faktisk jo købe API-adgang, både til de der norske, den der hedder YR. De har en rigtig, rigtig fin API. Ja. Så hvis man tror på, jeg skifter lidt mellem Danmarks Radio og TV2 og YR, og så tager den her lavet sin grafis. Så har jeg set, at de er ret gode alle sammen. Ja. Det der med at koordinere data, så altså, er jo bygningsmodeller, der er med til at køre usynlig penge, penge af på at sende modeller på. Så det er noget, der bliver arbejdet på i årvis. Ja. Men sjovt er det, at der er ikke sket noget. Altså, der er ikke nogen, der har kunne blive i noget. Og nu er jeg snakket med Madsen og Gæt 1 og 2, der er lavet masser af de her projekter. Men det er fokus har været. De har alle deres projekter, det er et eller andet med at lukke til TSV-filen, eller så snakker de med Siemens, og så siger, at vi skal have data ud, og så bliver det sådan et proprietært system. Og så kommer vi ind i næste bygning, så siger kunden, jeg skal ikke have Siemens, fordi jeg er i gang med bygge bygning, og det var noget af lort. Så skal ikke have det. Så falder helt lort til kunden. Det var en stor del af det. Det var sådan at lave fælles profiler for vaskemaskiner og temperatursensorer og sådan noget. Det, derfor jeg har den fokus, det er, at det skal være API-drevet, sådan at du bliver leverandør og uafhængig på en eller anden måde. For ellers så falder det bare til gulvet, fordi der er altid en af komponenterne, som ikke kan skiftes ud. At det hele er, Siemens har betalt for det hele, så de har sørget for, at det hele er fedt ind i Siemens, eller Honeywell, eller noget andet, og det er bare et problem. Honeywell er gode til det der. Ja. Og det går bare ikke, fordi kunderne, der bestemmer, hvad det er, der skal ind. Det er ikke ingeniør, assistent. Og lige indtil sent, der er det også pris, altså, det er også. Jeg synes, det er fedt, at det er krav, at der skal være et tilgængeligt API, og det skal have en eller anden vis standard. Det er så tit, når du køber et K-RAS-system eller andet, ikke? Nej, ja, der er API. Så får man sådan 485 plus med en eller anden afartet modbus. Ja, jamen det kan du bruge mere op på. Ja,
Jeg har ikke tid til at læse 700 sider, og det er også mærkeligt. Nej, det er det der med modenheden. Det kommer, men, ja, det var, men problemet er, at hvis der ikke er nogen penge i det, så hvis de skal udvikle og skalere et API, så skal vi tjene nogle penge på det. Ja. Så jeg ved ikke rigtigt, hvordan det der kommer til at virke. Men det, eller op i hovedet kommer til at virke. Det er jo forudsætningen for det her. Så er det jo netop, at det skal være en eller anden business case internt, ikke? Sådan noget som Honeywell. De har solgt det internt på at lave sådan nogle virtuelle kraftværker, kalder det. Okay. Hvor at hvis de styrer kølingen i en stor kontorbygning, så kan de sælge den kølingfacilitet, altså den strøm, den bruger til lokale elselskab, som i at de kan slukke for den. Ah. Så hvis de har brug for at lave sådan en dynamisk udkobling af 100 kW, det er ikke så meget, men 3,2 MW for eksempel, så kan de slukke for 6-7 bygninger i 20 minutter. Okay. Og så kan du nå at komme med. Og så startede kraftværket, og så kunne fylde bygninger der igen. Så vi jo mere over noget smart grid. Ja, ja, præcis. Men det var deres, altså det var det der gjorde, at de fik åbnet for nogle af deres ting i nogle af de der projekter. Ja, men altså det altså det er i hvert fald målet af, eller for, hvis det her skal ske, så skal vi kunne sætte de krav. Det er bare et spørgsmål om, at det bliver slet ikke stillet. Og konstaterer jeg det også helt nye kontorbygninger kan ikke producere data. Fordi der bliver ikke tænkt. Og en meget simpel ting, som at modellerne for beregning af forbrug og hvor meget forbrug der er på kvadratmeter, der skal man kunne skille lyset ud. Så, og alle eltavle bliver ikke lavet på beskyld. Altså, så kan man jo ikke engang efter den model, du har regnet efter. Så der var en tankegang, der skal ikke hvis vi skal måle det data, så er det godt, at det kan se sig. Altså, det må man finde ud af. Hvis man er jo projekteret rigtigt. Det er det, du skal have data, siger det. Ja. Men hvad har ledelsen med MCC sådan sagt til det? Og sådan, altså, det har ikke fyldt mig endnu. Okay. Der er mange, der tror på, at det er det, du skal. Det er bare en meget, meget, meget stor elefant, man skal gøre. Så man prøver at få det højere op i systemet, fordi at det giver der er noget og der er noget musik i det på en eller anden måde, men de store penge er der bare ikke til noget af det. De her skrivebordssensorer, er de på 230 volt eller på batteri? På batteri. Hvordan tænker man det vedligeholdt? Jamen der bliver en opgave der. Altså man kan sige, vi kører på Bluetooth. Og den er vendt om, så de sender, så de har en batterilevetid på, altså nu har de siddet der i, og så kan det være, at det batterimålerne ikke er rigtigt, men nu har de siddet der i vores tid, og vi er på 1,5%. Ja. Og det er sådan en lille, 2034, den der sidder i. Og sidst er det til det der LTE, når du sender med det, så sådan knap til det batteri, der er det længst for den, der koster det ikke. Det du sender af data. Ah. Så batteriet dør af alderdom, ja. Før du får brugt det. Ja. Og det er også det, de siger. Ja. Og så siger de siger 2-3 år, afhængig af hvor meget bevægelser. Ja. Så skal det skiftes. Og ja, der er en opgave i det, men det tager ikke lang tid at skifte batterier i 100 cent, så de er meget tømmevenlige. Jeg sætter en god velbrug, bare et nyt batteri. Så planen er, at man skifter dem ikke efter behov, man skifter hele bygningen på en gang. Så. Ja, eller jeg har faktisk lavet et dashboard, som viser, hvad for nogle sensorer der er, altså batteriniveau. Så kan man jo gøre det målrettet. Så kan det være en del af bygningsfristen. Ja. Og Philips vil gerne se en lysarmatur, hvor det er indbygget i. Du har bare en lysarmatur under bordet. Altså. Så der er, altså, de vil gerne have, så kan du godt sige bevægelse i områder, men hvis du vil have det der på skrivebord, hvor det giver rigtig meget mening, altså for slicing, så skal du ligesom have en lille rådløssensor. Ellers skal det være bygget ind i bordet. Det kan være, at skrivebordsleverandørerne har en eller anden selvfølgelig. Nu er det uheldigt så sket, at det her firma, som lavede de her sensorer, de har besluttet for, at det kan de sgu tjene penge på det der. Så de har nedlagt den linje af produkter, de lige købte, så nu er vi ude og kigge på den. Og LoRaWAN er lidt den måde, det virker på med, at der er begrænset kommunikation. Altså, der skal være lokal aggregering, hvis du ikke må sende hele tiden. Så der er en anden der løsning, der er rigtig, der er noget der. Altså, der er en norsk firma, som er en helt fint sensor.
Nogle viste for eksempel det her strækken med graf, hvor man kunne se med nogle soletter, hvor vandet det løb. Ja. Har I lavet eller sådan, man kan få en alarm, sådan, hvis at, man kan se, at over en... Det er så svært, sådan, det skal være mere intelligent, fordi ja. De fleste steder, der bliver det bare på en alarm, og så siger der er ikke noget ved. Det er bare nogen, der bruger meget vand. Så de der er ikke, det er sådan flowbaseret på en eller anden måde at sige, man kan se et eller andet, og det er ikke, altså, de fleste steder har jeg fået vide, uden at vide det, så har de stået frem. Så sidder de nede bag et teknikrum og hyler, når der er en lækage, og sender ikke nogen, og slukker ikke for vandet af sig selv, altså sådan en lækagesystem, fordi det bare ikke virker godt nok. Altså, og det, altså jeg mener, at man godt kunne lave noget, der godt nok, men åbenbart så dem der bliver sat i den mulighed. Det er også noget af det der er gået ind i mange penge, at lave sådan nogle komplekse net-processes. Ja. For det, der bør sortere sådan nogle fejlalarmer fra nu, er det rengøring, der flytter spænder, så skal vi ikke bygge. Ja. Hvor du har sådan en process. Det er jo mærkeligt nok heller ikke så rigtig godt ud, synes jeg, hvorfor man kan bygge nogle måder, så lad os se. Nu vil jeg helst, kan jeg godt lige prøve at vise det her, og tager lige min Lars' playground, her. Så tager vi lige vandexploreren her, så vælger vi lige. Og vi har lige her vandskade i NC. Så vi kan finde det her. Den røde der. Den der til at få øje på. Ja, der er noget 11,7 kubikmeter vand ud på gulvet på anden sal på NC's hovedkontor. Angiveligt fordi der er nogle toiletruller, der faldt ned. Det er jo meget som en sabotage, men historien er, at der faldt nogle toiletruller ned på vasken ude i rengøringsrummet og tændt fra vandhænger, der så simpelthen drejer på fuld skrald. Og så har den stået hele fra klokken 0.18. Den starter ikke 0.18. Og så kører fuld skrald, og det er 150 liter per 5. minut, den har så kørt på fuld skrald. Og den er så kom han så ham. Der var nogen, der begyndte at klage over det, da de kom om morgenen og blev drøbet ned på loftet. Så kom han ind og slukkede for det. Men det var da altså ikke intelligent nok. Men jeg var da mene, at han har ikke fået nogen alarm i hvert fald. Så kan man sige, så virker jeg overhovedet ikke. Eller også så er det sådan fra. Fordi den der, den er næsten ikke til at overse. Og der kunne man da godt lave en eller anden. Det må da være nemt at lave en eller anden, der kan opdage sådan en der. Så den er rigtig fint. Jeg har sendt ham grafen, så han nu er det desværre ikke så mange penge. 11,7 kubikmeter vand, vi kan få tilbage for at se pengene. Det koster jeg røger huset. Ja. Ja. Ja, men det er en forsikringssag alligevel. Ja, det har ikke nogen sag, når det koster alligevel. Ja. Ja. Jeg tror, vi skal til at få en anden. Ja. Jeg tror, vi lader frokost. Yes. Og jeg skal faktisk også til penge. Du skal til færdig, er det? Ja, jeg skal til færdig nu. Så du når at spise, inden du kører? Nej, det jeg tror jeg... Jeg tror, vi siger tak til Lars, og jeg vil komme.